Det her, mine damer og herrer, det er den nye Mercedes E-klasse. Det er ikke bare en hvilken som helst E-klasse, det er en E400 4MATIC. Så tænker jeg med lidt benzin i blodet, at det der, mand, 400, så er der noget med en V8'er. Men det der er den spage lyd af en 2 liters turbo benzinmotor. Det der, det er den irriterende lyd af bling, nu har jeg overtrådt fartgrænsen. Det er jeg ked af, men Mercedes har lavet sådan en, man kan bare trykke en gang på den her knap her. Bum, så er der ikke noget med fart eller rejser. Så er I skuffet, altså benzinnørderne. Så er der elbilsnørderne, der sidder og tænker, sagde han benzinmotor? Videre, næste video. Jeg er fuldstændig uinteresseret i biler, som ikke kører på ren el. Og hvem er så tilbage? Ja, det er dem, der går op i plug-in-hybrider. Og hvor mange af jer er der derude? Ja, det er et godt spørgsmål. Fordi på den side, så kan man sige, at plug-in-hybriderne var bare en brobygningsteknologi, og nu skal det alt sammen være elbiler. Når man ser på priserne, så kan det også noget bedre betale sig at købe en Mercedes EQE, end det kan, lade sig, eller end det kan betale sig at købe en E-klasse. Alligevel synes jeg, at den her E-klasse er virkelig, virkelig fed. Og den er mere S-klasse light, end den er en direkte konkurrent til EQE. Så den er måske alligevel værd at overveje. Dertil skal siges, at det her plug-in-hybrid-system, det er ret cool. Altså vi snakker en Lexus rækkevidde WLTP på 109 km op til 115. Man sidder sig selv lidt i tvivl om, hvad de skal opgive. Men 109 til 115 km WLTP på ren strøm. Men lad os lige holde lidt og kigge på bilen, og så skal jeg lige sige, at den her video er lavet, er bragt til jer i samarbejde mellem Kuffert og Kørehandsker og NDI Nordisk Dæk Import. Og lad os lige kigge lidt på det der med forskellene på sommer- og vinterdæk. For er det en god idé at få vinterdæk på om vinteren? Det vil jeg mene. Så nu har vi kurvene herhenne. Slidte dæk. 50 km i timen. Vådt føre. Lad os se, hvordan det går. Kom hen. Drejer. Og bilen fortsætter bare lige ud ind til den tørre asfalt. Og så fik den greb. Den understyrer helt vildt. Så sidder vi i den grå Mustang. Nye underhylder. Nye vinterdæk. 50 km i timen. Rundt i kurven. Og ja, jeg mister vejgrebet bagind, men forhjulene har stadigvæk fat. Den drejer ind. Jeg kommer rundt i kurven i stedet for nærmest at havne ude i hækken. De der vinterdæk, ikke? Det er en djævelens god idé. Her har vi Calorius Mercedes E-klasse i den klassiske Mercedes sedan form. For er der noget mere klassisk end en 3-box designet Mercedes? 3-box er designet, der er 3 bokse. Kort boks, høj boks, kort boks. Den nye E-klasse, den er blevet 4 cm længere, 3 cm bredere, og her mellem akslerne er der kommet 2,2 cm. Så der er rigtig fint med bagsædeplads. På designfronten kan man sige, det er her, at de lidt mere konservative Mercedes-købere holder til. Det her det er med AMG-line, så har den sådan en front. Man kan også få den uden den store stjerne der, men den lille stjerne heroppe. Det synes jeg faktisk er pænere. Jeg har en plan om at teste en med en dieselmotor senere på året, eller ja, altså senere i 2024, i starten af 2024. Og den har det, i min optik, lidt pænere design. Den kommer naturligvis også som en stationcar senere i 2024. Her er der et billede, den ser ret godt ud. Og den tror jeg i virkeligheden nok, jeg ville foretrække. Den kommer i tre motorversioner. Ja, det venter vi lige ind. Faktisk mere, men tre forskellige drivlinetyper, men det venter vi lige med, indtil vi kommer ind i bilen. Lad os lige prøve en gang at tjekke bagagerummet ud. Det er faktisk ikke overdrevet stort. 371 liter. Det er sådan noget som en almindelig Volkswagen Golf. Men det er fordi, der ligger et batteri hernede under. Og så er der altså ikke så meget plads. Men der er så, du kan vippe ned, have din ski med bag i bilen og så videre. Så har man siddet til der meget seje, hvor at ladekablet ligesom er lidt, sådan så det ikke skøjter for meget rundt. Bagsædepladsen med den ekstra akselafstand. Nu kører jeg rimelig gavmild, rimelig langt sæde tilbage. Men der er så udmærket plads her bag i. Også hovedholdsmæssigt, selvom vi har det her fine, fine panorama soltag. Og det der er, at den her bil bare er lækker. Mercedes E-klasse er altid lækker, men prøv lige at se materialerne her. Alt er bare super nice, lige hvad man rører. Og herom kan jeg selv bestemme, hvorledes jeg vil med min klimaanlægsting. Og der er naturligvis to USB. På det der. Ja, altså infotainmentsystemet, det fungerer sådan set rigtig, rigtig, rigtig fint. Det er hurtigt, man kommer hurtigt ind på forskellige menuer. Kunne jeg godt have tænkt mig, at klima og sådan noget var ude på almindelige knapper? Ja, det kunne jeg godt, for det kan jeg altid godt tænke mig. Men
det fungerer nok egentlig fint. Synchronize. Her selvfølgelig. Det er varmere. Auto. Auto. Yes. Så kan man se, så det er det automatiske. Jeg vil have kulden på overkroppen, så kører den lidt ned, den der dimmelimmer. Og passageren vil gerne have det på overkroppen også. Kører den lige derovre. Helt ligegyldigt, men altså, så er der det der kamera, tænker man, hvad er det for et kamera? Hvorfor sidder de og overvåger mig? Ja, det er blevet køreovervågning, men det er også, at du kan tage selfies. Har du brug for det? Nej, ikke rigtigt. Men det er også sådan, at hvis du holder lader eller noget, så kan du lige køre noget møde via bilen, i stedet for at bruge din telefon. Er det smart? Jeg ved ikke, hvorfor man skulle have brug for det, men det synes Mercedes også der, så det har vi fået. Materialer her også, lækre, lækre, lækre. Hernede har du selvfølgelig din indstilling til Dynamic. Skal vi køre sådan der? Skal vi køre på ren el? Skal vi køre som hybrid, sport eller individuelt lige stå i sport, fordi det kan jeg meget godt lide. Kameraet er super nice, og det er noget, man får med i den der AMG-pakke. Det kan man ikke bare lige forvente, at man får. Så kan man lige se, altså, ja, det fungerer bare skide godt, men lad os bare køre det automatically. Her har vi... Kan du måske sige det igen? Nej. Hvad hedder destinationen? 10 stille Mercedes. Jeg har ikke brug for hjælp. Kan du gentage det? Jeg hører, jeg farvel. Kan klare stop. Opgaven nej, for jeg dig vil som for eksempel. Gå væk. Gå væk. Nej. Nå, her kan du indstille forskellige ting. Slå ting fra, for eksempel den her aktive linkkeeper, som jeg skal med. Men altså, det fungerer bare pissegodt. Jeg er vildt begejstret med Mercedes' system, den måde, den fungerer her på bilen. Og det her, det var jo et lille hemmelige knap, hvor man slår hastighedsadvarsel til og fra, så ikke man skal sidde og høre på det gylde. Og lad os så komme ud og køre i bilen. I den lille uge, jeg har kørt i bilen, der har jeg både kørt den, hvor batteriet var kørt tomt. Så bruger den. Kører den 12-13 km literen, hvilket er okay for en bil med 381 hestekræfter, hvilket er den samlede systemydelse her i E400 plug-in-hybriden. 650 Nm en topfart på 250 km/t. Det er en bil, som er lige så kraftfuld som om faktisk hurtigere end de der V8 motoriserede 400 modeller fra 90'erne. Så power mangler der ingenting af. Når man ser, hvor meget power den har, hvor hurtig den er, så er et forbrug på 13 km for en liter benzin faktisk slet ikke så dumt endda. Man kan også få den i en udgave, der er en E300e plug-in hybrid. Den har samme 2 liters benzinmotor, men med lidt anderledes turboopsætning. Så den i stedet for 381 hestekræfter, har den 333 hestekræfter, og det kan man også leve med. En anden forskel er, at den lille har baghjulstræk, mens denne her har firehjulstræk. Prisforskellen er faktisk kun på 50.000 kroner, så man kunne godt være fristet til bare at sige, køb nu bare den store. Fordi vi er oppe i biler, der koster mellem 700.000 og 800.000 kroner, så begynder 50.000 at være en mindre forskel. Denne her bil, den koster fra 790.000 cirka, så har den AMG-pakke med en masse udstyr, kamera osv., så har den undervognspakke også, hvor den lige har en luftundervogn og baghjulstyring. Og det bringer den altså op lige over 1,1 million. Men særligt den der undervognspakke med baghjulstyring, den skal man seriøst vælge, for den her luftundervogn, den er amazing. Jeg lod min far køre bilen et par dage, fordi at, jeg tænker, E-klasse, en mand, der lige har rundet de 70, det er de gode gamle fordomme om Mercedes E-klasse. Han må lige være i målgruppen, og han var blown away over den der luftundervogn. Nu skal det siges til jer, der følger kanalen, der ved I, at han til daglig kører i en Dacia Duster, så hans reference, apparat er måske ikke videre imponerende, men han sagde, du ved, at han kunne komme ind i en landsby og overse et fartbump, for det gør han. Han sidder altid med sådan hænderne over rattet, sidder og kigger ud, og hvad sker der? Sådan. En gang jeg smadrede min racercykel, jeg havde en super fed aluminiumsracercykel, og det var the shit tilbage i 90'erne. Og så sad han og kiggede, så var der høst, og så havde han set mig, så sidder han med hænderne over rattet og kigger over, hvad helvede? Og så falder min racercykel af. Så man kan godt overse bump, når man kører i en landsby, og det var det, der var min pointe med det. Nå. Han fik den selvfølgelig fikset og betalt, og han er en god fyr. Nå, men i hvert fald så siger han, at han var helt vildt imponeret over, hvor smooth den her luftundervogn er. Og man må bare give ham ret. Det her, det er en af de mest komfortable biler overhovedet. Og den er væsentligt mere komfortabel, ikke væsentligt, men den føles mere komfortabel og raffineret end en EQE for eksempel. Men det vender vi lige tilbage til. Der er altså de to hybridudgaver, og så er der en basis E200 benziner, og så er der en basis diesel, en E220D diesel. Der kommer flere versioner til senere. Der kommer også helt sikkert noget AMG, og så kommer der naturligvis også stationcar, som jo måske i virkeligheden er den, man skal vælge. Selv jeg synes faktisk, at stationcaren er lige dyr nok i forhold til, hvad man får. Så siger du, dyr nok, hvad koster stationcaren? Jamen det er faktisk forskelligt. Der er ikke en fast mere pris, bare for noget mere plads. På trods af, at jeg synes, den ser mere
harmonisk ud. I plug-in-hybriderne, der er prisspringet lidt mindre, og hvorfor Mercedes prispolitik er, som den er, det er ikke me. I'm just the messenger. Nå, men når man kører den, og batteriet er kørt flat, så ligger den som sagt der omkring. Og det er egentlig fint nok. Elmotoren yder 127 hestekræfter. Så når man kører den som ren el, så har du faktisk rigeligt power. Hvor langt kan den så køre på ren el? Ja, altså på papiret som sagt op til 110-115 km WLTP. Men her, på den her årstid, der... Altså når jeg har lavet den helt op, det kan jeg se på billedet her. Jeg lavede den helt op i morges. Og så siger den 77 km. Men det er altså 77 reelle kilometer. Og det betyder, at langt de fleste af os faktisk til daglig bare kan ligge og tøffe rundt på A på almindelig strøm. Så bliver det i praksis en elbil. Og det er ret fedt, faktisk. Fordi så er det ikke bare sådan en lille en, hvor man tøffer lidt, og så slår den over. Nej, du kan køre rigtig, rigtig langt. Og ydermere, så lader den hjemme med 11 kW, ligesom en elbil. Og hvis du finder en hurtigladestander, så kan den lade med op til 50 kW DC. Det vil sige, du har et batteri, hvor du brutto er det på omkring 25, netto lige under 20, så kan du lade dine 19,5 kW i en hurtiglader på 25 minutter. Det er altså meget fedt, og så har du 77 km igen. Jeg ved godt, det ikke er det samme som min elbil, men altså det betyder faktisk, at jeg kan køre til København, lade den, mens jeg er møde, og køre hjem igen, og så har jeg kun kørt på strøm hele dagen. El under, eller luftundervognen der, ikke? Den kommer i kombination med baghjulstyring. Lad lige mærke til, hvor vild den der venderadius var. Det er altså ret fedt, og særligt hvis man skal parkere Calorius. Og det der er med MBUX-systemet her i E-klassen, det er, at det er klogere og mere AI-baseret, end det nogensinde har været. Og der er kommet en rutinefunktion til. Så den ved, at hvis jeg normalt altid bare sætter highway to hell på mine spiller, når jeg rammer motorvejen, så efter jeg har gjort det nogle gange, så vil den sige, hey, Henrik kan godt lige høre highway to hell med AC/DC, når jeg rammer motorvejen. Og så vil den bare automatisk begynde at gøre det, fordi den har gennemskuet min rutine. Meget smart, lidt smule creepy, men meget smart. Det samme, hvis jeg altid fyrer op på varmen, sætter den på 30 grader i det øjeblik, at min røv rammer forsædet, så vil den ret hurtigt finde ud af, okay, Henrik kan godt lide at have det varmt, så når min røv rammer forsædet, så gør den det bare automatisk. Man kan selvfølgelig diskutere, om det er fedt, at bilen den tror, den kender en bedre, end man selv gør, men nogle gange så kan det godt være meget rart, man ikke skal sidde og tænke på de ting. Men det er sådan noget, som vi godt kan forvente os mere af i fremtiden. Den har naturligvis både Apple CarPlay og Android Auto trådløst og en QI-lader, som er okay, men som altså ikke er helt lige så imponerende som den, man finder i for eksempel nogle af de kinesiske elbiler, så hvor de bare lader sygt hurtigt. Nå, men hvordan kører den så, Henrik? Er den lige så dynamisk som en BMW 5-serie? Nu har vi lige fundet et stykke snoet vej her, og vi indleder med lige at køre gennem en vandpyt, fordi reglen siger, og det ved I godt, er der en vandpyt, så skal den køres med høj hastighed. Men her kommer kørende, der er en hurtig lille S kurve kombination her, og fjulstrækket har fat som en perserkat i et dybt gulvtæppe. Den ligger ret godt, griber godt fat, og du har din mange, altså du har virkelig meget power. Og bremsewise, der formår den altså også. Og stoppe effektivt. 0-100, som sagt, 5,3 sekunder til lyden af den der lille, lidt irriterende 4-cylindrede potte. Og fordi jeg har sat den funktion fra, hvor den bimler bare med at passere fartgrænsen, så kan jeg ikke høre, om jeg rent faktisk kun kørte op til 84, eller jeg kørte op til 100 km/t. Jeg kan selvfølgelig regne det ud, for hvis I ved, at den kører 0-100 på 5,3 sekunder, og jeg havde speederen i bund hele tiden. Nå, nu skal vi give nogle gode idéer derude, vel? Det var egentlig bare for at sige, den er faktisk rimelig dynamisk, men fokus er klart på komfort. Og det er i virkeligheden der, hvor jeg synes, at den her E-klasse bare vinder helt vildt i mit univers. Jeg er tosset begejstret med, at den bare toner rent flag, som en E-klasse altid har gjort. Det vil sige, lad os lige teste den der venderadius igen. Det er crazy imponerende, altså. Og hjulene drejer altså sådan, kører her, så når man kører ved lav hastighed, så gør de sådan der, så drejer noget skarpere ved høj hastighed, så drejer de med, således at man oplever, at bilen ligger endnu mere stabilt, end den gør i forvejen. Nej, det vil sige, at den er klassisk E-klasse, for det stod på den måde, at den er virkelig, virkelig, virkelig komfortabel, støjsvag, giver en raffineret oplevelse, både i forhold til infotainment, i forhold til hele den her køreoplevelse.
Samtidig med, at der er en masse knapper, sådan som min far på 70, som kommer fra en Duster, faktisk ikke blev fortabt i et skærm. Han fandt selvfølgelig ikke lige ud af, hvordan man slog den der sådan, fartadvarsel fra, de der finere detaljer, for det gemte jeg lige at sige til ham, hvilket han var lidt træt af, men sådan er det. Jeg har ikke hastighedsbegrænsningen for fremmede, men han kunne sagtens, altså lysindstillingen, og det er jo den anden ting, matrixlyset på den bil her. Ikke en eneste gang har jeg oplevet modkørende blink tilbage, fordi han siger, at jeg bliver blindet. Head-up display er der selvfølgelig også. Alle de der ting fungerer bare herregodt. Men fordi det er alle de her knapper, og den er funktionel, den er det konservativt anlagt, som en Mercedes skal være. Det er der, hvor E-klassen bare er et niveau over EQE, fordi EQE er lige Tesla digitalt begejstret nok. Plus, at kabinekvaliteten er... Nu bliver presset af en lille Renault Twingo, som jeg heller ikke giver. Kabinekvaliteten den her er bare en liga over den, man finder i EQE. Og det er ikke fordi EQE er dårlig, den er bare ikke helt lige så lækker. Det er som om, at når Mercedes laver deres old school regulære C-klasse, E-klasse, S-klasse, så gør de det bare med en større nidkærhed, end når de laver deres elbiler. Det er bare en fornemmelse, jeg har, men den føles bare lækrere. Sådan overall på finish. Så spørgsmålet er, om du bare skal pile ud og købe dig en helt ny Mercedes E-klasse, enten som plug-in eller benziner. Og der må jeg sige, måske. Det er selvfølgelig altid op til os selv. Man kan sige, at value for money, selvom den er lækre end en EQE, så får du bare mere power og mere... Du får meget mere bil for pengene, hvis du vælger en EQE. Og det gør du selvfølgelig, fordi i Danmark, der er afgifterne så forskellige på plug-in hybrider og på elbiler, og du har en kæmpe rabat, når du vælger en elbil. Og derfor så vil langt de fleste, der kommer ned i en Mercedes-forhandler, selvom den her føles tanden mere raffineret, så vil det give så meget mere end en EQE, når du sammenligner på udstyr, fordi at afgiften på sådan her er meget, meget højere. Men du kan jo være i en situation, hvor en elbil bare overhovedet ikke giver mening for dig, og så er den her bil bare virkelig, virkelig lækker. Og hvis der var samme afgiftsniveau på både elbiler og biler med benzinforbrændingsmotor, så var jeg ikke sekund i tvivl om, at jeg vil anbefale E-klassen herover. Om man skal vælge den som benzin, diesel eller plug-in hybrid, jamen igen, det er jo en afgiftssnak her også, hvor man bare får mere bil, hvis man vælger en plug-in hybrid. Og jeg synes, den her i AMG-pakken med luftundervognen og med styrende bagaksel på alle mulige måder føles som en klassisk Mercedes. Og min fars erfaringer med den og altså utilsløret begejstring for den efterlader mig samme sted. Jeg er også lidt træt af, at bagagerummet kun er på 371 liter. Men det er de ting, der er. At købe den som stationcar, slå stemmegenkendelsen fra, så er du all set. Tusind tak til ND for at være med på den her video, og tusind tak til alle jer, der sidder sig med derude. Uden jer, så havde den her YouTube-kanal ikke kunne flyve. Og hvis ikke du allerede er abonnent, så vil jeg da opfordre dig til lige at klikke abonner her nedenunder. Det var vist, hvad der var at sige om denne her Mercedes E-klasse, som er enormt Mercedes lækker. Men altså, fordi det er en plug-in hybrid og ikke en elbil, markant dyrere, og selvom den hedder noget med 400, så får du altså ikke en V8-motor, men kun den lidt spage 4-cylindrede potte derude. Du kan ikke diskutere med 381 hestekræfter og 650 Nm. Det holder.